Kæft, den ser saftig ud. Hej, mit navn er Hjalte, og velkommen til min julekalender. I dag er det 12. december, og vi skal lave frikadeller. Vi skal i dag lave en helt klassisk frikadelle. Vi starter med 100% gris her, 8-12% fedt, rimelig godt med salt. Og så er det vigtigt, at man rører den sej nu. Grunden til, at vi rører vores fars sej her med salt, det er fordi, at kød lige skal samle sig. Og det er virkelig vigtigt ved en god frikadelle, at der er rigtig meget peber i. Der kommer revet løg i, et æg, sødmælk, mel, og så rører vi igen. Alt godt fars er godt af at komme på køl lige en halv time, så kan spagene lige finde hinanden, og vores kød kan få bedre tekstur. Vi starter vores pande ud med godt med rapsolie og godt med smør. Jeg kan godt lide nogle store dunser. Skubber ind under her, sådan så jeg strammer min delle op. Vi mærker hele tiden, at de spændstige, kan vi mærke, at de giver lidt igen, så ved vi, at de er ved at være færdige. Vores frikadelle har lige hvilet i 5 minutter. Nu skærer vi os her. Kæft, den ser saftig ud. Det er jeg sgu ked af, mor. Den er bedre end din.